så skal vi ud i en skov og sove. Ja. Nej. Så vi har pakket en hel masse grej, som I lige kan se her. Jeg har pakket mit. Ham han har glemt at pakke sit. Ja. Tid. Jeg har det her, og så den der, og så den der jakke der. Og så har jeg taget hindbærsnitter med. Og så det der min filmtaske. Og han har den der med, og så skal du pakke en med, og så har du lavet mad til os. Og så skal vi over, og så har vi fundet et bestemt spot, hvor vi skal, hvad det nu hedder, sove. Vi har allerede fundet et spot af det hele, så det er vi klar på. Så nu pakker vi lige, og så er vi klar. Så Daniel er klar. Skal vi lige, altså min mikrofon her, det er ikke fordi den lige er koblet til lige nu. Lukker lige døren. Men nu skal vi lige hurtigt ud og kigge i et spejl, og så kan det godt være, at I lige bliver lidt chokeret. Fordi det her, det ser så sådan her ud. Det ligner som om vi er sådan nogen, der skal ud og kigge på fugle. Hvorfor ikke? Nu er der over vi. Okay, hvad tænker naboerne? Så når de ser sådan en overvægtig mand som dig, eller hvad? Jeg har tænkt på, at din udstyr vejer mere end mit. Hvad? Jeg har tænkt på, at dit udstyr vejer mere end mit. Det gør det virkelig også. Vil du sige, at jeg er overvægtig? Ja. Så nu går vi. Okay, det her det ligner meget det klip, vi lavede. Ja, vi havde engang en anden kanal, der, hvor vi faktisk skulle ud og sove i den samme skov. Den hed Danske O-drenge. Så det er faktisk OG knows. det er kun OG. Og det er faktisk kun måske sådan 88 personer, der ved det. Fordi det var kun 88 personer, der så det. I hvert fald, hvad der var på visningerne, ikke? Ja. Og så er det også kun OG's, der ved, hvad Stunt Studios er. Ja, det har vi ikke mere. Nej, der har vi nemlig ikke. Vi er enige om et stadion. Nå, det gør vi alligevel nu. Ja, for du sagde, du vidste vejen. Vi kommer nok til at ændre lidt i vores POV's, fordi yes. Overvægtig mand. Ikke snak. Hvorfor? Du har dit udstyr. Tunge. Ja. Okay, så vi skal være enige. Hvad for en vej? Stadion. Så du lytter faktisk til min gode råd? Nej, jamen, jeg tager bare den der vej. Okay. Så når du kommer ned, så der bare hver hul i hele din krop, så er du der slet ikke. Ouch. Hello! Nej. That's not okay. Hello! Stop. Skal vi ind af den der? Ja. Skal jeg starte med at hoppe ned? Ja. Skal jeg sige det, eller hvad? Ja. Ja. Velkommen til skoven, hvor Dansk O-dreng startede. Så vi står lige her ved den der mark. Skoven er lige her. Det er to helt forskellige baggrunde. Må kigge det her. Kig her på skærmen, ikke? Det er også? Ja. Det ligner bogstaveligt talt, jeg står lige i en skov lige nu. Så se her. Nu ligner det står på en fucking mark. Det her, det er fucking AI næsten. Jamen, det er lidt uhyggeligt, hvor godt AI det er. Ja, okay. Hvis du smider den her taske ned til mig, ikke? Lige her. Ja. Der er en sten! Nå. Bare lige så stille ned. Hvad? Der eller der? Derovre, tror jeg. Okay. Det er den, hvor det lige går. Og shit, hvor der er mudder, mand. Ej, hvor er glad for, at vi har gummistøvler på. Det kan også være en god idé. Så der var sådan en gumle, du sådan. Ja. Dengang var jeg knækket igennem ind til det der cement. Der er det, det er lige der. Ja. Det var der, hvor der var, ja, hvor vi byggede dem op. Ja, det var der, vi byggede den. Den er sgu da sådan, hvad? 6 måneder gammel eller sådan noget. Jeg har tænkt på, at det egentlig kun tager 5 minutter. Hvad for noget? Nej, 10 minutter. Og hvad? Og stå herfra hjem. Okay. Ja, eller her. Eller derovre. Det vil jeg få egentlig også. Eller der, hvor der er sådan en lille bak. Det skal være der, hvor man ikke ligger og glider, og det skal også være der, hvor man ikke ligger så dårligt. Ja, det kan du lige finde ud af, mens jeg pisser. Så kan du lige hurtigt holde den her.
Eller hvad vil du holde den, eller skal jeg sætte den? Du ved, hvordan man tager den op. Okay. Okay. Lige her. Er det der? Lige her. Er lige der? Ja. Det er også meget mere... Der er også meget mere plads, end der var over ved det andet. Der kommer nok mange af dem igen. Jeg har ikke lige så mange. Jeg har fået traume. Gør du? Nej, jeg har fået traume. Er det timelapse? Ja. Nå. Men kan du huske, hvor meget jeg havde timelapse? Ja. Så havde jeg det sjovt. Okay, så Daniel han har fået den pligt, at han tager hjem nu. Og så skal jeg egentlig bare lige rende og så... hvad det nu det hedder... Så er jo nogle af... Og der har vi sådan nogle her. Sådan nogle har jeg købt. Den er ikke så god, den her. Den er lidt mere sådan... De er lidt rusten, for jeg har brugt dem før. Men så har du sådan nogle her, som der bare lige foldes i igen. Den her er lidt mere... Der lige skal lidt mere power på, og skal hjælpes med, hvor den her bare... Den er bare... Det her det er min i hvert fald, det ved jeg. Fordi min har altid været sådan en... Så... Og det er ikke fordi jeg er en dårlig ven eller noget, men Daniel han lige taget hjem. Vi bor ikke så langt væk fra den her skov her, eller han gør ikke. Så nu skal jeg egentlig bare lige rundt, og så tage det her hen. Og så regner vi med, at han kommer tilbage cirka, når jeg er færdig med det. Og så når han kommer tilbage, så laver vi teltet. Og så skal vi egentlig finde ud af, hvad vi skal få tiden til at gå med i mellemtiden. For vi skal ikke bare sidde inde i teltet og lave ingenting. Vi skal jo faktisk ud og lave noget, tænker jeg. Altså, vi skal bygge et trommesæt eller sådan noget. Nå, jeg går lige i gang med at save her. Jamen, nu er vi nået til det, hvor jeg keder mig. Jeg har kun gået, det har kun taget mig sådan 2 eller 3 eller 5, 6, 7 minutter. Så I må faktisk godt lige trykke subscribe, så vi ved, at I godt kan lide NDTV. Fordi at det er meget hvad fanden? Det er noget mig og Daniel vi rigtig gerne vil lave det her. Og så kræver det også, at de kan støtte os og sådan noget, ja. Så er jeg tilbage fra den lange tur. Ej, så lang var den ikke, men vi har med alle mulige gode ting med, som snacks og sodavand og mad. Så ja, det er lækkert. Der, så filmer vi. Jeg føler ikke, der er nok plads, fordi det er faktisk ret stort. Det skulle meget gerne være her i de her der. Pas på. Ja. Ja, okay. Men blev vi ikke enige om, vi også skulle have en præsending med? Jo, men det havde vi heller ikke. Det var pakket ud på... Ja. Skal vi slippe? Det er derfor, det ikke skal komme ud af det. Ja, den kommer lige til at rette lidt på det. Ja, okay? Ja. Så normalt så plejer den lidt ude foran en skov. Gør mand. Prøv at se Ja, her. det kommer alligevel til at gå ud, når det er. Vi ligger derinde. Hvordan var det? Ind til gode. Det er bare ligesom, vi får sat den derhjemme. Skal vi også have sunlight derinde nu, eller hvad? Ja, lige nu. Jeg sagde bare lige, vi smider lige alt derind i nu. Jeg tænker, vi finder et eller andet sted. Skal vi lige... Sætter jeg lige det her rigtigt her. Jo. Nej, så bruger du en sæt. Nej, det her det bruger. Vi vender tilbage lidt senere. Prøv at se her. Prøv at se her alle sammen. Prøv at se hvad Danny han kommer med nu. Gjorde du ikke? Hvad fandt du så? Men jeg fandt nogle ølkasser. Ølkasser? Ja. Lækkert. Så har vi da også nogle sæder og noget. Ja. Nu skal jeg til at lave aftensmad. Hvad er klokken? Kan du lige prøve at sige hej Siri, hvad er klokken? Hej Siri, hvad er klokken? Hej Siri, hvad er klokken? 16 hvad? 16:20. 16:20. Klokken er 20 minutter over 4. Og Daniel han har været op og hente dem her. Kan du hente den anden derovre? Ja. Så er det Nikolajs køkken.
Der er 2 forskellige brød til hver. Okay, hvad vil du have? Nå ja. Jamen det var bare, om der var et bestemt brød, du hellere ville have. Det er egentlig det der. Så vi tager et hver. Ja. Det er dit tallerkener. Okay, så vi starter. Vi skal have tunsalat sandwich med majs. Vil I godt? Ja. Okay. Hvad? Den her til tunsalat. Sport, tunsalat, kotlet. Sport. Jeg skal have på begge mine sider. Skal du bare lige have en lille klat? Nej, det er fordi, der skal være 2 til hver. Der er begge. Nej, derovre, der er sgu da sådan nogen derovre. Skal jeg komme over og hente en? Eller hvad skal vi så bruge som bord? Lad os se, hvordan det smager. Lad os se, om din tunsalat så bruger sådan nogle de her. Den er mest af brød, men... Er den god? Virkelig. Hvor er din sodavand? Derovre ved teltet. Det er også det tegn til at bro finish dit food. Hvis du ikke selv kan spise det. Lå her, jeg tror jeg kan spise det på 2 bidder. Skynd dig, det vælter. Au! Det var en. Hvor du får knaller. Okay, du får 3 bidder. Det var en. Hvad er det? Fuck, det var lækkert. Jeg giver den her tunsalat her. Det her, det er mit final rating. 10 ud af 10. Let's go! Hælder du rouladen? Hvad nu? Hæld rouladen! Hæld! Jeg starter med et stykke til dig her. Ej, kom nu. Må jeg låne dolken? Kan du hente den? Hvad for en? Min dolk. Eller din dolk, undskyld. Din dolk! Det er for jeg. Hvor ligger den? Under min pude, tror jeg, eller sådan noget. Der var også den lille dolk, du har med. Ja, den er sgu ikke særlig god. Den kan ikke engang skære igennem luft, eller hvad. Daniel, du har altså fået et lidt mere perfekt stykke, end jeg har. Du tager mit. Nej. Okay. Hej, go. Hallo. Stoler vi på det her, vi er rigtig ude, drenge, også. Ja, og sidste gang der åbnede vi fucking skumfiduser med nøkse. Det var fandme også bare gangster, ikke? Vi er rigtig så meget med det, vi er rigtige mænd. Bare fordi vi åbner ind på skumfiduser med fucking, ja. Med en økse. Var den ikke fuldt opladet også? Nu tager den her. Hej min små habibi, habibis. Jeg skal til at gøre klar til, at vi er lige så stille, altså sådan. Jeg skal ikke sove, klokken er kun 10 minutter i 6, men jeg har taget mine varmestrømmer på, fordi mine bukser er lige blevet beskidte, fordi jeg faldt i en dam, da vi prøvede at lave en jeg faldt lige i en å, eller hvad fanden det hedder, fordi vi lige skulle prøve at lave en eller anden fed ting. Så nu, der skal jeg til at varme vores senge, fordi sådan vi er klar til, at vi skal, altså sådan vi er bare klar til, at vi skal putte. Nej, men i hvert fald, jeg ved ikke hvorfor Daniel han gerne vil have tidlig aftensmad, men nu har vi fået tidlig aftensmad, og nu der kommer der. Nu vender vi tilbage, når Daniel han sikkert kommer. Ja. Fordi det var sådan livet kan gå. Men vi ses, chat. Hej hej. Senere. Så er jeg tilbage i vlog. Yes.
De er ikke blevet varme endnu. Der er kakao forresten. Skal vi tage det her noget roulade? Hvad? Okay, så jeg går lige ud og henter det. Nu begynder de at blive varme. Der får... Min den er varm nu. Ain't no way du får mig ud af den her. Wash. I don't know. Hvad? Jeg kravler en bille på roulade. Nej! Hallo? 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 Må du smage? Så får du bare ingenting. Du må gerne tage den roulade, for den bille, der kravlede på den. Nej. Det gider jeg ikke at hælde. Ja, men det er fordi, jeg er åben. Nå. Hvorfor siger du ikke sådan noget? Ja. Hvor er tallerkenerne? De ligger under kassen. For helvede, Daniel. Så jeg skulle pakke det under kassen. Ja, jeg troede, du var klog nok til at tage tallerkenerne med ind. Kom ind og luk døren så. Det smager godt, mand. Der er lige mukbang med appelser. Nej, så væltede der lige noget ned i. Det var da godt nok travlt svar. Kom her og vis til kameraet så. Nu lukker jeg til det. Ja. Hvis der kommer en bil, ikke, så kan du bare sådan... Ja, bare for at lægge sådan... Så ligger jeg ud. Så ligger vi væk til bare det. Du mener ikke det? Den er også gået i stykker. Yes, vi ses senere. Hello, my name is Daniel. And I'm tired. Nej, det er sådan virkelig mørkt udenfor. Skal du vise dem det? Det er også din kanal. Det er lige så meget din kanal, som det er min kanal. Sikkert du det. Ja, lige nu så kigger jeg udenfor. Daniel. Det ved jeg godt. Ja. Skal du? Look at mit hår, det er chopped. Det er faktisk dejligt det der. Jeg kan bare mærke de der varme particles over det hele. Det er dejligt det der. Gør du det også lige nu? Gør du det også lige nu? Jeg tror, at Daniel er på nu. Det blev dejligt lige derovre. Det blev mere varmt. What the fuck? Måske. Der er røvkoldt herude. Men herinde er en anden sag, der er eddermame dejligt og varmt. Men nej, 2 sekunder. Der, så kan I se mig inde i min sovepose. Må jeg bede om en lille lommelygte, Daniel, altså den blå. Jeg har ikke den blå på mig, tror jeg. Nej, men så må du finde den. Jo, har du den? Har jeg ikke. Nej, hallo på dør. Hvorfor gemmer vi ikke en af brødene, ikke også? En af hvad? Har vi? Hvis der er 2 brød tilbage. Hvorfor gemmer vi så ikke noget af fucking tunsalaten? Skal vi bare have brød til morgenmad i morgen? Eller tror du kan løbe hjem efter noget PB&J? Det bliver først i morgen, for jeg var... Kan du gøre det nu? Nej. Hvorfor? Nej. Du får kameraet med? Nej. Jeg går med. Nej. Fuck, jeg har købt, mand. Sådan der. Det var noget bedre, det der. Jeg sætter den lige sådan igen. Sådan der, så er det mere sådan en kamera. Nej, det var... Har du fundet den? Nej. Find den! Nej, jeg er ret sikker på, at den ligger udenfor. Nej, den gør ikke. Jeg kan ikke finde den. Går vi snart i seng? Det ved jeg ikke. Jeg gør ikke, gør du? Skal vi tage det til at spille Ludo eller sådan noget?
Pool. Ah. Skørbet. Kampagne, jeg har taget min bog med, så skal vi tegne. I don't know, bro. Vi skal gå på Ghost'eren. Ej, jeg skal være mig derude. Det tror jeg bliver fucking godt. Ja, og så bliver de her sgu da mere varme, ikke også? Vi laver ikke sjov herude. Nej, men altså sådan, vi laver sådan skræmmer hinanden. Okay, vi er lige ude at gå en aftentur. Jeg sætter lige hurtigt FOV'en lidt højere op. Sådan der. Der er søen. Eller det er ikke engang en sø, det er bare sådan en lille bitte flod. Vi skal også bare kunne huske, jamen, prøv lige, man kan se teltet. Hvorfor er jeg ikke bange? Ja, bare bombi. Og man er lidt bange for, hvad der er i mørket. Og man er lidt bange for, hvad der er i mørket. Ja, men nu har Er det ikke bare livet nu? lige der, du starter med det. Hvis der er nogen, der er ude og gå, ikke? Og så ligner det nogle spasser. Sådan der. Så er vi på stadion. Fanden, hvor der er mørkt. Skal vi gå ned igen? Se, hvor toget der er. Batman. Fucking kalder på Batman alligevel. Jeg ved ikke, om man kan se det. Værsgo. Jeg bare hoppe sådan lige nu. Altså sådan hurtigt. Jo. Jeg skal bare lige hurtigt herop, og så går vi ned igen. Ikke? Var det ikke det, vi skulle? Jo. Går vi så ned igen? Okay. Nu har jeg fået sådan en lille lomme, så er det også dig, der holder kamera. Husk at holde det sådan, de altid kan se. Nogenlunde, hvad du ser, ikke? Hvad? Husk at gøre sådan, de kan se nogenlunde alt det, du ser. Ja. Du er inde i et afsnit, hvor Fortnite, ikke? Jo. Hvad var det nemmest? Hvad? Jeg skal se, hvad for mig det nemmest. Det er sikkert. Nej, du mener ikke lige fra ude. Nej. Nej, det er derovre. Jeg skal bare sige, hvad for en vej der var nemmest. Det er den her, som vi plejer til. Og her er så liv. Så er det sygt PVV på kameraet. Okay. Så det var sådan under her. For mig. Sæson 1, episode 1. Gang. Kan du huske Wonky Ads? Du kan lige hurtigt tage tripoden ned, så kan du bare lige hurtigt stå her, ikke? Ja. Dejligt. Din er? Er det her din eller min? Det er min. Okay. Den har jeg bare lige på herude, er det gjort? Ja, og din er varmere. Vi går lige hurtigt ud på eventyr. Imens Daniel, han laver den nice and cozy. Hvor lang tid tager det cirka? Bare lige giv mig 2 minutter. 2 minutter. Bare heller ikke lige nu, i hvert fald. Det gør den da også. Jeg fryser. Hvad? Var det bare det? Er vi færdige? Lad mig lige komme og så se. Jeg skal lige tjekke det hele igen. Og alt der er ryddet op dernede og sådan noget. Jeg har fjernet alt fra under vores. Så du har fundet din dolk også? Nej, den kan jeg simpelthen ikke finde. Den ligger der et eller andet sted. Det kan jeg. Okay. Der er en lighter. Har jeg haft lighter med? Nå. Ah! Det vil jeg faktisk gerne have haft Der med. lå den her også. Jeg går lige hurtigt over og kigger til vores stam. Er du med? Ja. Skal du skynde dig? Det er vores creation. Hvad? Det er vores creation. No shit, Sherlock. Du er nok ikke Asian, vel? Bro, du går som sådan en gammel dame. De kan ikke se dig lige nu. Det var da godt, de eller ikke kunne det. Ja. Du skal nok lige have den der protective case med. Til kameraet. Nå. Det er den der går rundt om. Ja, ja. En lille bit dam. Faktisk mega fed. Virkelig fed. Og vi bruger faktisk heller ikke telefoner til at filme med.
Vi bruger faktisk et DJI Osmo Action 4. Og det er virkelig god kvalitet. Hej Daniel. Hej. Han er derovre. Det er lidt svært at se ham.